Udvikling af kryds- og boldespil i Tont Maui. En dybdegående forklaring. I denne gennemgang vil vi tage et nærmere kig på, hvordan et kryds- og boldespil er implementeret ved hjælp af Tont Maui. Dette framework giver os mulighed for at udvikle en enkelt applikation, der kan køre på flere platforme som Android, iOS, Windows og macOS. Lad os begynde med brugergrænsefladen, og derefter gå over til den bagvedliggende logik. Brugergrænsefladen, UI, med XAML. I kryds- og boldespillet bruges XAML, Extensible Application Markup Language, til at definere layoutet af spilbrættet. Hvert felt på brættet er en knap, og vi bruger et grid for at organisere disse knapper i et 3x3 gitter. Dette layout giver en overskuelig struktur, hvor hver knap repræsenterer en celle i spillet. Det gør det også nemt at tilpasse layoutet, hvis der senere skulle være behov for at ændre dimensionerne af spilbrættet eller tilføje yderligere UI-elementer. Grunden til at bruge grid-layoutet er, at det giver mulighed for at organisere elementer i rækker og kolonner, hvilket passer perfekt til strukturen af et kryds- og boldespil. Hver knap er placeret ved hjælp af grid row og grid column, hvilket gør det nemt at adressere hver knap individuelt i koden. Ved at bruge XName-attributen på knapperne, kan vi let referere til dem i koden og opdatere deres tilstand baseret på spillerens træk. Håndtering af spillets logik. Spillets logik er skrevet i C#, hvor vi definerer, hvad der sker, når en spiller klikker på en knap. Hver knap er bundet til en eventhandler, der udføres, når knappen klikkes. Denne metode kontrollerer, om træk er gyldigt, opdaterer spilbrættet og skifter til den næste spiller. Ved at holde denne logik i en separat metode, gør vi koden mere organiseret og nemmere at vedligeholde. Denne metode sikrer, at en spiller ikke kan ændre et felt, der allerede er udfyldt. Dette opnås ved at kontrollere, om board row call allerede indeholder et symbol. Hvis ikke, opdateres feltet med den aktuelle spillers symbol, og vi kontrollerer, om spillet er blevet vundet. Ved at bruge Object Center som parameter, kan vi identificere, hvilken knap der blev klikket, og således opdatere det specifikke felt på brættet. Spillerens træk og opdatering af UI. Når en spiller laver et træk, skal brugergrænsefladen opdateres for at afspejle den nye spiltilstand. Dette gøres ved at ændre teksten på den knap, der blev klikket på, til enten X eller O, afhængigt af den aktuelle spiller. Denne opdatering af UI sikrer, at spillerne straks kan se resultaterne af deres træk, hvilket giver en flydende og responsiv brugeroplevelse. Denne opdatering er vigtig for at give spillerne visuel feedback om deres handlinger og sikre, at de kan se, hvilke felter der allerede er blevet taget. Ved at skifte mellem X og O efter hvert træk opretholder vi spillets sekvens og giver en klar indikation af, hvem der har tur. Desuden gør den løbende opdatering af brugergrænsefladen det nemmere at holde styr på spillets status, hvilket er afgørende for spillets flydende forløb. Vinderkontrol og spilafslutning. For at afgøre, om en spiller har vundet, skal vi kontrollere alle mulige vinderkombinationer. Dette inkluderer 3 på stribe i en række, en kolonne eller en diagonal. Vinderkontrollen udføres efter hvert træk for at sikre, at spillet afsluttes, så snart en spiller har opnået en vinderkombination. Ved at kontrollere vinderkombination kan vi hurtigt afgøre, om spillet skal fortsætte, eller om en spiller har vundet. Hvis en spiller vinder, vises en besked, og spillet nulstilles. Denne metode er designet til at være effektiv, så den ikke foretager unødvendige tjek, hvilket forbedrer ydeevnen, især hvis spillet udvides med større gitterstørrelser i fremtiden. Genstart af spillet. Når spillet er afsluttet, enten ved en vinder eller uafgjort, nulstiller vi brættet, så spillerne kan starte en ny runde uden at genstarte hele applikationen. Nulstillingen sikrer, at alle felter er klar til et nyt spil, og at ingen rester fra det tidligere spil påvirker den nye runde. Denne metode nulstiller spilbrættet og opdaterer UI'en, så alle knapper igen er tomme. Dette sikrer, at spillet kan genstartes hurtigt og nemt, hvilket forbedrer brugeroplevelsen. Ved at genbruge UI-elementerne undgår vi også unødvendig oprettelse og destruktion af objekter, hvilket gør applikationen mere effektiv. Opsummering. I denne gennemgang har vi set, hvordan brugergrænsefladen og spillets logik arbejder sammen for at skabe et simpelt, men effektivt kryds- og boldespil i Tont Maui. Vi har gået i dybden med, hvordan brugerinteraktion håndteres, hvordan spillets tilstand opdateres og hvordan vinderkontrol fungerer. Vi har også diskuteret, hvordan designvalg som brugen af grid layout
og metoder til vinderkontrol og spilnudstilling bidrager til en robust og brugervenlig applikation. Dette projekt giver en god introduktion til både XAML og C# i konteksten af MAUI og kan fungere som et springbræt til mere komplekse applikationer.